Hej, jeg hedder Anders Tøtrup, og jeg er biolog og forsker ved Statens Naturhistoriske Museum. Jeg beskæftiger mig blandt andet med fugle og bymiljø. Lige i øjeblikket arbejder vi hjemmefra, så derfor så har jeg inviteret jer ud i min have. Herude der har jeg noget, jeg skal vise jer. Det er noget, min nabo han kom hen og viste mig. Han havde fældet et stort træ for en måned siden, og cirka 7-8 meter op i træet, der sad den her store rede med en stor skål lavet af mudder. Altså, og så ovenpå det var der et tag, som nu er brasset sammen, men der var simpelthen tag på reden. Jeg synes, den var ret fantastisk, den her rede, den ville jeg dele med jer. For det er ikke så tit, man ser sådan en nede på jorden. Fuglen, der har bygget reden, det er denne her. Det er en husskade. Den er udover at være en mesterbygger af reder, og I kan næsten se, hvordan fuglen den kan ligge og gemme sig nede i denne her skål af ler. Ovenpå det er der tag, så den er rigtig godt beskyttet, og når ungerne kommer til verden, så er de også rigtig godt beskyttet. Og man kan faktisk ikke se fuglen, når den ligger og ruger inde i reden. Man kan se de her reder i træerne, især om vinteren, når der ikke er blade på træerne, så de her 7-10 meter oppe i træerne med en stor rede med tag på, og det er den eneste, der bygger sådan en rigtig tag på reden herhjemme. Så det kan man kende. Husk, at den hedder pica pica på latin, og det betyder noget i retning af altædende, eller at den spiser alt. Og det passer faktisk rigtig fint. Den tilhører kragefuglene, så det er også den gruppe af de mest intelligente fugle, vi har. Den har kraftige ben, så den går rundt på jorden meget tid, når den finder føde. Prøv at se det kraftige næb der. Kan også bruges til at fange forskellige fødeemner. Husskaden var super flot. Lang hale og den her sorte og hvide fjerdragt. Den har fået lidt dårlig ry, men det er der ingen grund til, fordi at der er ikke noget, der tyder på, at områder med husskader har færre fugle. Tværtimod tyder det på, at hvis man fjerner et husskadepar fra et område, så flytter der rigtig mange andre husskader ind, og så er det, man kan se et fald i antallet af andre fugle i området. Så der er ingen grund til ikke at nyde den her fantastiske fugl og byde den velkommen i sin have. Se, om man kan se ungerne, som lige nu så midt i april her, der har de lagt æg. Går der omkring 3 uger, så klikker æggene, og så er der unger. Og så begynder vi at se forældrefuglen, der skal finde mad til ungerne. Og yderligere 3 uger derefter, så er det, at ungerne forlader reden, og så får vi besøg af de her familieflokke af husskader, der går rundt ude i haverne. Tak for besøget.